Hej, jeg hedder Mette Bock, og jeg er kulturminister. Hvad mener du egentlig er vigtigt, når vi taler medierne? Hej, jeg hedder Mette Bock, og jeg er kulturminister. Hvad mener du egentlig er vigtigt, når vi taler medierne? Hvad mener du egentlig er vigtigt, når vi taler medierne? Er det underholdning, der er vigtigt? Vil du se det i fjernsynet, høre det i radioen, hente det på nettet? Hvad er det, der er vigtigt for dig og din hverdag? Hvad mener du? Hvad er det, der er vigtigt for dig? Hvad mener du? Hvad er det, der er vigtigt for dig? Hvad mener du? Hvad er det, der er vigtigt for dig, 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 dig? Hvad mener du? Hvad er det, der er vigtigt for dig? Hvad mener du? Du, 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 du. Hvad mener du? Hvad mener du egentlig er vigtigt, når vi taler medier? Er det underholdning, der er vigtigt? Vil du se det i fjernsynet, høre det i radioen, hente det på nettet? Hvad er det, der er vigtigt for dig og din hverdag? Hvad mener du? Hvad er det, der er vigtigt for dig? Hvad mener du? Hvad er det, der er vigtigt for dig? Fortæl os det. Bare se at komme i gang. Hvad mener du? Hvad er det, der er vigtigt for dig? Vil du have nyheder? Hvad mener du? Hvad er det, der er vigtigt for dig? Dig, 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 dig.